Om 4 dage, så skal vi sætte vores kryds på, hvem vi vil vælge til folketingsvalget her den 5. juni 2019. Og vi skal her høre, hvilke spørgsmål vælgerne har til kandidaterne, som så vil være parate til at svare. Og de står her klar til at give svar på spørgsmål. Er I klar? Det ser sådan ud, og jeg kan lige huske jer på, at der er mulighed for at bytte sin medkandidat ud under pausen. Og der er tolkning på KNR TV 2. Velkommen alle sammen til seerne, og også til dem, der er med på radioen som lytter, og så selvfølgelig vælgerne, der er mødt op her. Velkommen til. Hvert parti får nu 1 minut til at fremlægge deres valgtemaer, og vi har haft lodtrækning. Og den første er det er Baqtinaderaq, Regine Møller. Jeg stiller op sammen med Kuno Finker og Pelle Broberg. Vi har alle en uddannelse inden for handel, og vi har 3 mål, vi gerne vil opnå til folketingsvalget. Det er en forstærket og styrket økonomi i Grønland. Og det næste, det er, at ressourcerne, dem skal samfundet have glæde af i Grønland. Og vi mener, at vi skal lave en registrering af alle de ressourcer, vi har. Altså, vi mener jo, at vi skal styre vores ressourcer og handle med ressourcerne selv. Det var minuttet, der er gået. Og nu er det demokraternes kandidat. Værsgo. Nivi Olsen. Vi har hjertet for Grønland. Vi er 4 kandidater. Sascha Kledorf og de andre. Vi stiller op for at udvise tillid og tryghed. Vi vil gerne have udvikling over på mange forskellige områder. Vi vil gerne have sat turbo på uddannelse, og vi vil gerne passe på børnene, så de kan stå på egne ben. Vi ønsker et styrket befolkning, og vi ønsker udvikling af samfundet. Det er spændende dage, vi kommer i møde. Og hvis vi skal fremstå som et robust befolkning, så har vi også behov for et land at bo i, som også giver tryghed. Om 4 dage skal vi sætte vores kryds. Sæt jeres kryds på en, I har tillid til. Det var minuttet, og så er det at give Mathilde Høgh Siumut. Værsgo. Kære medborgere, venner og medborgere. Jeg stiller op på vegne af jer. Der er mange ting, vi skal have rettet op på, så det vil jeg ikke tie stille med. Jeg vil gerne tjene jer. Vi har jo en masse udfordringer i Grønland, men det er ikke kun for at finde løsninger, at jeg vil stille op til Folketinget. Jeg vil også gerne være med til at bane vej for bedre udvikling, og jeg vil også gerne have, at der skal udvises større ansvar gensidigt, både fra Danmark og fra Grønland. Jeg har jo boet uden for Grønland, og jeg har studeret statskundskab, og jeg vil gerne bane vej for jer specielt i denne her proces. Og tillykke med børnenes dag i dag. Tak. Nu er det Atassut-kandidaten Bentiar Ottosen. Værsgo, du har 1 minut. Vi er åbne over for selvstændighed i Atassut, men det er ikke nu, vi skal indføre selvstændighed. Og vi skal heller ikke bruge vores ressourcer på selvstændighed. Vi skal bruge vores ressourcer og kræfter på at forbedre samfundet. Vi skal udvikle erhvervene, og det skal vi gøre med mennesket i centrum, således at grønlænderen kan stå på egne ben. Den dag vi står
vi vågner op og kan stå selvstændigt som et land og folk. Den dag vil vi selvfølgelig vejre med flaget. Men det er jo på grund af jer, at vi stiller op. Det er for jeres skyld, at vi vil arbejde for jer i Atassut, og det skal være i et tempo, som alle kan følge med i, og ikke alene for at opnå selvstændighed. Vi skal udnytte rigsfællesskabet fuldt ud. Og nu er det Al-Rahamon, nu er det Redongnai. Værsgo. Tak. Tillykke til alle børnene på børnenes dag i dag. Om 4 dage skal vi til valg. Det er et spændende valg inden for rigsfællesskabet, og det er jo ekstraordinært interessant og spændende, fordi vi skal alt den fokus, der er på det arktiske område, forpligter os til at være yderst forsigtige og også om os i forhold til, hvad der foregår. Vi vil gerne realisere mange gode ting. Det er en klar stemme, som ikke bare er til at snakke bort fra sine egne emner. Så det er mig, der stiller op alene på vegne af Nunaat Qitornai til Folketinget. Og jeg ønsker, at der skal være større medbestemmelse for Grønland i de sager, der vedrører Grønland, så grønlænderne ikke bare står og lytter på. Så rigtig godt valg. Aya Kemnitz Larsen, værsgo. Tak. Tamasitskilluaritsi aammalu qinaqusaqatikka tamasitskilluaritsi атсаатаама аннертутигисум Folketingimi виссарсиссутеқарлута калааллунаанингаани иссиавгут ассоруйуссуа укиуккингулли сисамат илунгерсорсимаунга сорсуссимаунга исианниарма таамааттуссаавоқ сулиасса таамат ингерланнеқассаа тамаккиисумик Folketingimi suliniaraanni ингерласоқартариақарпор саниатиу сулиффитту ингерланнеқартариақангала нуаннаарутигеқаарааммалу туллуусимаарутигеқаара синнерлуси Folketingimi сулисиннаасимагама инуатақатигиит партиалла оқалуиннарнерани сулиақартарпоқ 3 миллиардит синнерлуи калааллунаанут писсарсиссутиинеқарнеран сулеқатаавгут илиссисорлиппасси укиуллиссама туллиарма сулликкусуппасси Samarbejdspartiet Louis Sigurd. Tak. Vi vil gerne ind i Folketinget, og vi vil gerne opnå en bedre nation. Vi vil gerne opnå et bedre samarbejde, mere respekt mellem landene, og vi vil alle sammen gerne være med til at løfte de opgaver. Og der er også rigtig mange ting, vi skal gøre bedre i samarbejdets ånd. Kriminalforsorgen skal, og politiet og deres arbejdsvilkår og lønvilkår skal forbedres. Og det vil vi gøre alt for at have en indflydelse på. Udenrigs- og sikkerhedsarbejdet, det vil vi gerne være med til at videreudvikle i udvalget. Og vi vil meget gerne opnå bedre samarbejde blandt folketingsmedlemmerne. Mændene skal være i centrum. Tak. Og dermed har alle kandidaterne haft mulighed for at fremlægge deres synspunkter. Og hvis jeg har nogle spørgsmål, så kan I henvende jer ved Apollo Jeremiasen, som sidder her. Den første, der har bedt om spørgsmålet er Anne-Marie, og hun har en video. Uanset partifarve, hvem vil gerne samarbejde? Hvem er de folketingskandidater, der kommer ind? Hvem vil gerne samarbejde med hvem? Det er jo sådan, at man står og måske sætter sig i sin egen lille bås. Men hvem vil gerne samarbejde på tværs af partier? Hvem kan samarbejde? Henrik Kielsen og Al-Rahamon sidste gang, der stod I og faktisk og begyndte at skændes. Og Mathilda Høgh-Dam, jeg vil gerne lige spørge dig. Du er jo i samme parti som Henrik Kielsen. Hvordan kan I samarbejde med Nunaat Qitornai?
Det er utrolig vigtigt med et samarbejde, og det har vi altså også bevis fra Siumut. For eksempel nu har vi jo sagt, at vi samarbejder med Socialdemokraterne, og Mette Frederiksen har vi udpeget som den kommende statsminister. Ja, men derfor kan vi alligevel også samarbejde med en eventuel statsminister fra Venstre. Ja, selvfølgelig kan vi altid prøve at finde de steder, hvor vi skilles. Men i forhold til børnene, så ved jeg i hvert fald, i forhold til de områder, der står vi sammen. Og det er utrolig vigtigt, at vi prioriterer områder, og det vil vi selvfølgelig gerne samarbejde omkring, også i Folketinget. Hvad kan I gøre i Folketinget? Jamen det har jeg lige sagt. Vi kan samarbejde, vi kan have en dialog. Jeg vil endda gerne komme med et forslag om, at dagen efter Folketinget, uanset hvem der kommer ind på vegne af Grønland, lad os sætte os ned og lad os prøve at finde ud af, hvad det er, vi kan samarbejde omkring, hvad er det for nogle værdier, vi gerne vil have, således at vi kan samarbejde samlet fra Grønlands side. Eller kan du samarbejde med Aki-Matilda, kan du mærke det? Altså, vi kan samarbejde med alle partier, uanset partifarve. Det vigtigste er samarbejde. Vi har ikke på forhånd sagt, hvem vi gerne vil udpege som statsminister, men det kommer an på den forhandlingsgrundlag. Vi kan ikke engang vide, hvad det er, forhandlingsgrundlaget kommer til at være, så vi kan ikke på forhånd sige, hvem vi gerne vil udpege som statsminister, men vi vil gerne kigge på, hvad det er for nogle områder, hvor vi får allerhøjst ud af de forhandlinger, og også de forhandlingsområder, hvor Grønland kan få mest ud af de forhandlinger. Det er meget vigtigere, at vi får mere ud af de forhandlinger, end at vi på forhånd siger, hvilket parti, der er mest vigtigt at samarbejde med. Vi har samarbejdet omkring alle de her områder, og vi har allerede opnået en masse gode resultater. Så uanset hvilken parti, der kommer til at sidde i spidsen, så det kan være, at de har forskellige arbejdsmetoder. Vi er også forskellige partier, men vi vil gerne samarbejde, ja. Jamen, hvis vi tænker på, nu sidder du sammen med Aya, hvordan kan du så samarbejde bedre med for eksempel Aya, hvis du kommer ind igen? Jamen, vi arbejder begge to, vi kæmper begge to, og vi råber meget højt. Selvom der er partier, der har sagt, at vi er alt for stille, det passer simpelthen ikke, fordi vi har aldrig nogensinde som nu opnået bedre resultater inden for forhandlingerne i forhold til finansloven. Ja, selvom vores arbejdsmetoder kan være forskellige, så kæmper vi begge to. Ej, Folketinget må ikke lade rødt af, eller rende soldaterisen af jo. Man soldaterisen af rusen af jo. Altså, jeg må Anne-Marie Abelrum rønner russos. Dessa soldaterisen når med så 50.000 tavu, 50.000 tina, hvor der madama. Akisussa fiktius ariqarparpu kisanam Folketinget misullinneq aama ilungarsuuttariaqarpu kiallunna lungila aleqal uangil suleriasaq asiingitsorusuus uannut pingarnerpajusmagu akisussa suseqartumik suliaqarnissaq ingerlanneqarnissa soorunamiu akinalunni qinigassagaluarpat marluulluta kalaalnarpisinnerlugu Folketinget mittu suleqatiinisaq pingaartittoruussuuara Amaluama ersarissumik inisissimanissaq Folketingemi ama Folketingemi luni suleqataanissaq kisianniam pingaarutaqartorusuunaalakkersuisut inatsartulluarma suleqatigineqarsinnaaneri kisianni Folketingemiiniaraanni ama assersuutiginnarlu tunguyortu ajugassagaluarpata taavaama suleqataafiineqarsinnaasariaqarput qanormiilli isumaqaravin qanusulilluarnerusinnaappat tassa Folketingemikkaanni taa Folketingemiittariartamakkiisumik saniatu sulifut isigiinnerneqarsinnaangila taamaama isumaqarpunga inneriullungalu qineqqusaartut aamma tutsuinartumik tatiginartumillu kalallunaasinnerlu sulerusuttumi tamakkiisumik qinersinissamini eqqarsarumaartut. Altså, der Siumut lanceret, at man skulle måske kunne åbne op for, det militær tjeneste for grønlændere. Hvad mener I om det i Samarbejdspartiet? Altså, nu skal vi jo huske på, at vi skal have 2 kandidater valgt ind i Folketinget for. Det er det, vi har rettigheder til.
Men det er klart, at uanset hvad, så skal vi jo finde ud af, hvad det er, vi kan samarbejde om, når vi bliver valgt ind i Folketinget. Og selvfølgelig skal vi også samarbejde med de danske partier i forhold til emner, der vedrører Grønland. Og vi har også lovet, at vi ønsker at få et bedre samarbejdsklima, og at vi ønsker, at vi skal tilnærme os andre partier inden for bestemte områder. For eksempel i forhold til at få opnå nogle udvalgsposter, hvor vi kan udøve vores indflydelse. Tak. Hvad mener du i forhold til samarbejde med andre partier? Jamen, det er utrolig vigtigt, at man samarbejder ikke bare i Folketinget, men også i Inatsisartut og andre steder. Og vi har bemærket under valgkampen, at der er stor enighed omkring mange arbejdsområder, vi skal løfte, for eksempel i forhold til børn og unge situationen. Og i dag siger vi jo alle sammen enstemmende, at vi ønsker forbedringer, og vi ønsker positiv udvikling, og vi skal have menneskene i centrum. Men uanset hvad, så er det jo befolkningen, vi skal arbejde for. Så det er ikke kun partiet, man er medlem af, man arbejder for. Så uanset hvad, så er det befolkningen, vi skal arbejde for, også i Folketinget. Tak, det er Demokraternes Nivi Olsen. Det vi skal huske på, er, vi kandiderer til Folketinget, som også skal være rollemodeller for den grønlandske befolkning. Vi skal kunne opføre os og optræde og komme med budskaber, som som vælgerne kan spejle sig i, så derfor er det et vigtigt spørgsmål, du rejser. Men selvfølgelig vil jeg gerne sige tak til både Alera og Aya, fordi de har lagt et stort arbejde i den sidste valgperiode i Folketinget. Men det, jeg har savnet de sidste 4 år, det var et mere tydeligt samarbejde mellem de grønlandske folketingsmedlemmer. Det var som om, de konkurrerede med hinanden, og de har da også selv sagt, at de har forskellige arbejdsmetoder. Men når det er sagt, selvom man ikke samarbejder, jamen, hvordan kan vi garantere og sikre et bedre samarbejde? Jamen, det mener jeg, at man kan ved at isolere for eksempel enkelte emner, man samarbejder konkret ud fra. Vi ved ikke, hvilke kandidater, der bliver valgt, og det, der er interessant, det er, at uanset hvad, så bliver der 2 mennesker valgt ind, og det vigtigste er jo sådan set, at de kan samarbejde, så de også står rustet sammen i forhold til folketingsarbejdet. Og der synes Bentjar Ottosen, hvilke løfter kan du komme med i forhold til samarbejde med andre partier? Jamen, samarbejde er jo vigtigt uanset hvad, og især når man arbejder som repræsentant for Grønland. Uden for Grønland skal vi samarbejde. Så når vi kommer i Folketinget, så kan vi samarbejde med hvilket som helst parti i Folketinget. Men vi har også tidligere sagt, at Venstre er dem, vi ønsker at give vores støtte til. Og især hvis det er Lars Løkke Rasmussen, der igen kommer i vælten i forhold til statsministerposten. Og også vi skal huske på, at Lars Løkke Rasmussen var med til at profilere rigsfællesskabet, men også har arbejdet særskilt for visse vigtige punkter, der vedrører Grønland. For eksempel i forhold til lufthavnsbyggerierne. Hvilke løfter vil I komme med? Jamen, vi kan sagtens samarbejde med Venstre. Men selvfølgelig skal vi også overveje, uanset hvad, så skal vi samarbejde også med den anden kandidat, der bliver valgt fra et andet parti fra Grønland. Vi har ikke nogen grundlag for at kunne sige, at vi ikke har noget samarbejde om. Uanset hvad, så skal vi tvingende nødvendigt samarbejde. Jamen, der er mange, der gerne vil have ordet, men vælgerne skal jo også have deres mulighed for at stille deres spørgsmål. Apollo Jeremiasen. Det er Tage Frederiksen, som er en af vælgerne. Han har et spørgsmål vedrørende politiet. Altså det, jeg vil spørge om, da vi hjemtog sundhedsvæsenet, der var vi mange, der var uenige, fordi det var et omkostningstungt område, vi hjemtog. I dag
ser vi, hvor situationen, hvor forfærdelig den er. Det er svært at komme til læge. Og nu, når jeg tænker på politiet, så tænker jeg jo selvfølgelig over, at der er nogen, der siger, lad os hjemtage politiområdet. Altså, i forhold til de budgetter, der skal være. Vi ved jo ikke, hvad det vil koste at hjemtage politiområdet. Men altså, vi ved ikke, hvor mange mennesker, der forsvinder i løbet af et år. Det kan være, der er 100-200 mennesker. Og vi ved, at en eftersøgning af en forsvunden person koster 3 millioner kroner for politiet. Og det har vi virkelig råd til at hjemtage sådan et område, der koster så dyrt i forhold til de funktioner. Og indimellem så sker der også dødsfald her i Grønland. Og der kan jo være nogen, som er vidner til, eller det er familie, det er pårørende til pårørende, som afgår ved døden i Danmark, som selv skal betale for at få hjembragt deres afdøde familiemedlem. Og det jeg vil spørge om, vil I være med til at forbedre tingene, i stedet for bare at være smarte i replikken? Det var et meget klart spørgsmål. Er det sødt, Bentjar Ottosen? Ja, tusind tak for dit spørgsmål. Vi ved, at da vi hjemtog sundhedsvæsenet, at der for eksempel var en masse udgifter i forhold til administrationen af det, og det er blandt andet det, vi har stillet spørgsmålstegn ved fra Atassut side. Og i forhold til hjemtagelse af de øvrige 32 statslige områder, så skal vi selvfølgelig prioritere at bane vej for hjemtagelsen. Men i forhold til politiet, der mener jeg ikke, at vi skal hjemtage dette område, fordi vi ved, at administrationen vil vokse ud over det hele. Og det var jo det samme, vi oplevede med sundhedsvæsenet i sin tid. Så derfor vil jeg love jer, at de 32 områder, dem skal vi overveje meget konkret. Jeg vil ikke bare hjemtage for at hjemtage. Vi synes, at levnedsmiddelsområdet er nemt og også lige til at hjemtage, fordi der også er penge i omløb, som Grønland får glæde af. Eller Rahamon? Nu er der nej. Jeg har aldrig hørt om nogen, der bare hjemtog et statsligt område, bare for at hjemtage et område. Det handler om, at de områder, som vi selv ønsker at have bestemmelsesret over, og som vi selv ønsker at udarbejde lovgivning omkring, det er i det perspektiv, man skal se på hjemtagelse af statens områder til Grønland. Men det, der er vigtigt i den her forbindelse, som spørgeren nævner, hvor der er eftersøgning og også redningsaktioner, der er det jo politiet, og det er brandfolkene, det er Arktisk Kommando, som er med til at gennemføre de her eftersøgninger. Men i forhold til politiområdet er det utroligt vigtigt at hjemtage det her område, fordi vi synes, at justitsvæsenet omsorgssvigter for eksempel mange forskellige vilkår inden for politiets område. Jamen, der er 32 statsområder, vi kan og skal hjemtage på et eller andet tidspunkt. Men det skal vi jo have en forhandling om med staten. Og det handler om, at det er borgerne, der skal give os mandatet til, at vi kan gennemføre de her forhandlinger og hjemtagelser. Så det er, når folket har talt, at vi kan komme med en prioritering. Så partierne kan snakke vægge op og vægge ned, hvornår og hvilke områder man ønsker at hjemtage, men det er befolkningen, der i sidste ende skal give deres besyv med. Da man skulle til at hjemtage sundhedsvæsenet, så Nivi Olsen, der var du imod det. Altså, jeg vil vende det på den her måde, at vi bliver nødt til at have en holdningsændring, for hvis ikke vi gennemfører det, så får vi ikke en forbedret økonomi. Og det er også rigtigt, at vi bruger en masse ressourcer, for eksempel på svangerskabsafbrydelser. Og vi ved, at der er færre børn, der bliver født sammenlignet med, hvor mange aborter vi gennemfører. Hvad er det for en status, vi har nået til i dag i samfundet? Vi bliver nødt til at ændre vores holdning, og vi har penge, hvis vi bruger pengene med omtanke.
Selvfølgelig kan vi hjemtage politiområdet, fordi vi har råd til det. Men før det, så skal vi altså ændre på de holdninger og den adfærd, som vi også udviser her i det grønlandske samfund. For eksempel se bare på situationen for børn og unge, og se, hvad det koster i millioner af kroner, fordi vi bliver nødt til at tvangsfjerne børnene fra deres forældre og anbringe dem på døgninstitutionerne. Hvis vi ønsker at realisere vores selvstændighed, og det ønsker vi jo at gøre, så skal vi jo selvfølgelig hjemtage de her forskellige områder. Men det er befolkningen, der er med til at beslutte, hvor hurtigt eller hvor langsomt vi skal hjemtage de her områder. Fordi det handler jo om, at vi skal se på, hvordan udviklingen, når den kommer i positive retninger, jamen så kan vi jo så hjemtage. Når Agi Mathilde, tak for spørgsmålet, Tage Frederiksen. Det, der er vigtigt i den her sag, selvom vi snakker om, at det er vigtigt at hjemtage områder fra staten, så er det jo noget, som naalakkersuisut skal beslutte sig for. Og ja, altså vi har stadigvæk ikke nogen forbindelse til GU. Vi kan stadigvæk ikke give nogen løfter om, hvilke ting og sager, der bliver drøftet, men det er jo folketingsvalget, der debatteres og spørgsmål fra vælgerne. Så, nu er der lyd på igen. Det var dejligt. Altså, der skal indledes forhandlinger med at få forhøjet lønningerne for politiet. Og hvornår er det, man vil indlede et frugtbart samarbejde i naalakkersuisut? Så, men altså, vi har medlemmer i Inatsisartut, som også kandiderer til Folketinget. Og der er nogen, der siger, at man må prioritere, hvilken takt man skal hjemtage. Altså, nu snakker vi jo selvfølgelig meget om de problemer og udfordringer, vi har for børn og unge. Vi skal selv vise, at vi har mulighed for og også vilje til at investere for at få forbedrede vilkår for børn og unge, og ikke kun penge fra Danmark skal vi sætte os lid til. Men det er klart, at når du bliver valgt til Folketinget, hvem vil du så samarbejde med, og om hvad? Jamen, jeg har jo fulgt med i, hvordan arbejdsprocesserne kører i Folketinget. Og også er Lars Løkke Rasmussen blevet spurgt i forhold til, hvilken vilje han har til at hjemsende områder fra staten til Grønland. Og der har Lars Løkke Rasmussen sagt, at det er Inatsisartut, der skal beslutte, hvornår og i hvilken takt hast det skal ske. Ja, tak. Men altså, vi skal gøre det bedre. Hvordan kan du svare på det spørgsmål, der blev rejst? Altså, vi skal have tillid til den udvikling, der skal foregå i Grønland. Så når jeg bliver medlem af Folketinget, så vil jeg gerne samarbejde med regeringen og selvfølgelig også den grønlandske naalakkersuisut. Og også, jeg har været i Tasiilaq og i Kulusuk under valgkampen, og jeg har mødt vælgerne på tæt hold. Og der er mange, som har vilje og arbejdslyst til at være med i udviklingen, men det er økonomien, eller den manglende økonomi, der sætter en stopper. Jamen, omkring sundhedsvæsenet, skal Danmark hjemtage den igen? Nej, det vi siger, det er, at vi skal gøre det bedre.
Og vi skal arbejde hen imod, at vi økonomisk står stærkt her i landet. Og jeg kan også høre under valgkampagnen, vi vil alle sammen gerne gøre det bedre. Men vi stopper op omkring, hvordan vi så vil opnå det. Jamen, jeg vil meget gerne, at vi opnår bedre resultater. Politiin tungasu angerlati savaqput naamik massakoqqissaajungitsoq isumaqarpungaanaalakkersuisut aammalu taanskinaalaгаффиани намминерлутик исумақатигисутигерникууса тааккуасоорунами тунартаралу ингерлассаагут уунамминерлута ангерлааниаккуу туллериаарнере ассигингитсу ингерлатерерникууагут пеққиссутсимут атуарфимут тунгасут аллаллу тааккуа кивеққартариақарпуу унаммиллернартун миниссисимагатта укиоққулит матумасиорна намминерсулерпугут ааммалу сулиассеқарфиаангерлаассинаагалуарлутигит сули ангерлаассеққинникуунгалау писсутигалугу тасса сулиас туллериаарнеқартариақарамик ааппулитиимассаккут эққарторнеқартиллуи соорунамми сулиа ассигиит акиссарсиа ассигииттариақарпут тамаавитта суллиттарпаатиу политиин сулисут таамаамаллаа уқартариақарпунга folketingi имаангила илинниарфиссату иниссиннеқассасоқ аама илумортус илумортумеэққартуиссагатта орissаанга аама полити ангаллатаат сипаарниарфи инеқартус юму мингаани оqaатиинеқарпу таамааттоқангила. Og nu har de så fået svaret på spørgsmålet fra vælgeren, og så Apollo fra endnu fra publikum. Værsgo. De studerende i Danmark fra Grønland, de har jo boligproblemer. Der er jo ikke kollegier som sådan dedikeret kun til de grønlandske studerende, der tager til Danmark for at tage en uddannelse, og det er en af grundene til, at de afbryder deres uddannelse i utide og tager hjem. Hvad vil I gøre for at forbedre de vilkår? Demokraterne har markeret sig først. Hvordan vil I forbedre forholdene for studerende i Danmark? Vi har som et af vores punkter i vores valgkampagne sagt, at så snart vi er repræsentanter i Danmark, så vil vi jo skulle sidde og samarbejde med de danske partier, og der vil vi selvfølgelig gøre alt for, at vi har en bedre samarbejde med danskerne, og herunder også, at vi skal have etableret nogle kollegieværelser, således at de grønlandske studerende kommer til at stå på lige vilkår som danske studerende. Hvis kollegieværelserne bliver etableret, så vil der også procentvis være flere kollegieværelser til de grønlandske studerende, der tager til Danmark. Så dermed kan vi også være med til at forbedre vilkårene, sådan så det ikke kun er nogle adresserede kollegieværelser, men altså hvor de er tilegnet de grønlandske studerende, som befinder sig i Danmark. Så i forhold til boligbyggeri, så skal der altså også være en vis procentdel af den reserverede byggeandel i fremtiden, sådan så at de grønlandske studerende i Danmark også får kollegieværelser. Tak. Ja, Siumut, hvad siger du til samme spørgsmål? Først og fremmest tusind tak for spørgsmålet. Jamen altså 4 år siden, da jeg skulle begynde min uddannelse, så havde jeg også boligproblemer. Jeg var nødt til at have en midlertidig boligløsning. Jamen det er fuldstændig rigtigt. Det er Socialdemokraterne, som står først og fremmest fremme i skoene omkring, at kollegieværelserne skal være så mange, at der ikke er nogen, der er boligløse. Altså, jeg vil lige dementere her, at for eksempel, der blev der sagt, at Siumut havde sagt noget forkert. Nej, vi skal ikke stå og vi skal ikke stå og blot benytte os enkelte spørgsmål. Vi skal heller ikke kun fokusere på Tasiilaq som et eksempel. I skal regne med, at jeg kommer til at
kæmpe for at opnå bedre resultater. Men politikutteren Sisak blev sparet væk, og det er 25 millioner, der blev sparet væk. Jo, jeg skal nok svare på spørgsmål, og det har jeg også gjort. Er ret til samme spørgsmål omkring boligproblemer for studerende fra Grønland i Danmark? Jamen, det er helt korrekt, at der bliver brugt rigtig, rigtig mange ressourcer på fra de unge mennesker og de studerende, at de prøver at finde en bolig. Og jamen, vi er nødt til at have flere kollegiaværelser, fordi der også er for få pladser i de grønlandske huse i Danmark. Så vi kan sagtens udvide det gode samarbejdsvilkår, vi nu har haft, og det grundlag, vi har haft indtil videre, således at der er nogle kollegieværelser, der er tilegnet de grønlandske studerende i Danmark. Og det skal vi altså samarbejde omkring. Statsministeren ønsker jo, at rigsfællesskabet skal styrkes, og hvis ikke det bare skal være tomme ord, så mener jeg, at det er utrolig vigtigt, at vi, som bliver folketingsmedlemmer, er nødt til at arbejde for, at de studerende også har gode kollegievilkår. Og det skal gøres i forhold til Naalakkersuisut og også i Folketinget. Så du vil gerne sørge for at vil arbejde for, at der er kollegiaværelser for de grønlandske studerende. Ja, jeg vil i hvert fald love, at jeg vil kæmpe videre, sådan som jeg har gjort indtil videre. Tässä Københavnemme namillarnarnerpaajuvoq kalaalliilluisuunami periarfissaqarput ilaatigut assersuutigaluam Aalborgami inisaqartussaati taapput Kisian i Københavnemme aningaasat immikkoortineqarnikuusut illikartineqarnikuusut kollegialiornermu kisian atorneqangillat massakkumsul atorneqangiltaakku ilungersuutigissavagut tas kollegiaqarpoq kisianni siunnersortaasut ilinniartuni siunnersortaasut kingusinaaruyorussuarlut ajoraluartum massakku imatu isoqartarpoq kingusinaaruyorussuarlun ilismatinneqartarpu ilinniartut sumi nayo sorlermi ilinnialissanerlutik taavalu suatungaani ilinnialernissart ingerlatissaneraat illuqarfisorler taamaalilluni uunamminerlu taamakalaallinaaningaani pitsaanerusum suliniuteqarsinnaavagut tamatumannaalakkерsuisu aamma immikkoort illikartitisinnaapпут soorunami kollegialiornissamut aningaasассақартоқарнissaa kisiannalungereerparput inissaqarniarnikkut ассерсуутигалу Københavnами унаммилларнарторуусуармал инissисамасарпу ама акиссаатитигу эққарсаатигалуг Kan du love, at der bliver dannet kollegiaværelser, eller der bliver etableret kollegiaværelser, hvis du kommer ind i Folketinget? Jeg har været i Østgrønland. Jamen, vi taler om studerende i Danmark. Jamen, jeg prøver at komme ind på, at de studerende, der er fra Østgrønland, selvfølgelig også skal have en mulighed for at komme til Danmark. Og det i forhold til spørgsmålet med, at vi tager til Danmark og bliver studerende, jamen, så skal vi selvfølgelig også have mulighed for at have en bolig. Jeg tager selv til Danmark flere gange. I flere omgange har jeg oplevet at tage til Danmark, og det kan være svært at tilpasse sig de forskellige forhold, der er i forhold til vores eget land. Så det er utrolig vigtigt, ja, at de grønlandske studerende også har boliger i Danmark, så de også kan færdiggøre deres uddannelse i trygge rammer. Ja, hvem skal arbejde for kollegiepladser i Danmark til grønlandske studerende? Jamen, vi skal huske på, at vi ikke altid skal vente på det offentlige. Og derfor så er det vigtigt, at man husker på, at man skal lede efter et sted at bo i god tid, når vi skal studere uden for Grønland. Men altså, den
der er i Aarhus, altså de boliger, der er til studerende i Aarhus, det er noget, som Naalakkersuisut allerede har opstartet arbejdet omkring. Og jeg synes også, at betingelserne er gode for de grønlandske studerende for at få boforhold under Danmark. Betyder det, at du ikke arbejder for kollegier for grønlændere? Nej, det mener vi ikke er nødvendigt. Og jeg synes heller ikke, at det er nødvendigt at bruge det som valgflæsk her til Folketinget, fordi vi har sat arbejdet i gang fra Grønlands side. Så derfor så vil vi ikke bare stå her og love, at der vil komme kollegier til grønlændere i Danmark. Men altså, hvorfor skal de ikke have kollegier? Jamen, de har kollegieplads. Og hvis de selv ønsker at fortsætte, så kan de da også selv lede efter deres egen bolig, og det er jo en mulighed, de har i forvejen. Så de skal ikke sidde, de studerende, og vente på, at det offentlige skrider til handling. Jeg har selv været igennem den situation. Altså, den studerende må klare sig selv. Samarbejdspartiet, er du enig med Atassut? Jamen tak for spørgsmålet. Jeg har selv været på uddannelse i Danmark. Jeg har haft en helt anden oplevelse, og selvfølgelig skal vi samarbejde i forhold til at løse nogle af de problemer, som de grønlandske studerende render ind i, når de er på uddannelse i Danmark. Tidligere der indgik man aftaler, for eksempel i forhold til København og Aarhus, hvor man vil sørge for tilstrækkeligt med boliger til studerende fra Grønland. Jamen, det vil jeg da arbejde for, men det handler også om, hvor stor en vilje man har fra Grønlands side. Og hvis man ønsker forbedringer, så skal man også investere. Og jeg vil også gerne tilføje, at når vi tager på uddannelse i Danmark, jamen så får vi jo dansk SU, mens studerende i Grønland ikke får dansk SU selvfølgelig. Altså, når man bliver studerende i Danmark, så kan man ikke længere se, at man er grønlandsstuderende. Så jeg synes for eksempel også i forhold til stemmedeltagelse og valgdeltagelse fra, når vi er studerende fra Grønland i Danmark, at vi kan være med til valghandlingerne, der foregår i Grønland. Og det handler også om, at vi skal gøre en masse forbedringer for eksempel kolleger, men det er noget, vi skal indgå aftaler omkring. Nu har alle kandidaterne givet deres svar. Vi får et nyt spørgsmål her. Det handler om geopolitik og Grønland. Tom Ostermann, værsgo. Ærede kandidater, når I kommer i Folketinget. Nu er der jo meget kamp omkring Nordpolen lige for de her seneste par år. Og når I kommer i Folketinget, hvad vil I gøre for at styrke Grønlands position i forhold til... jeg skal lige forstå de spørgsmål rigtigt. Kan du lige gentage det? Altså, der er kamp om Nordpolen lige for tiden fra andre lande. Alle ønsker at have noget at skulle have sagt om Nordpolen. Og jeg vil spørge kandidaterne, hvad de vil gøre for, at Grønland står styrket i forhold til den kamp, der er om Nordpolen. Hvem vil svare først? Det er der ikke nogen, der vil. Jo, Louis Sigurdsen, Samarbejdspartiet. Tak for spørgsmålet. Det er et vigtigt spørgsmål. Også fordi vi skal huske på, at Grønland står i en speciel position, når vi tænker geopolitisk. Jeg vil gerne lige snakke om klimaforandringer. Vi ved jo, at isen er vigende, der er varmere klima på vej, og vi ved, at de store oceanskibe leder efter nye sejlruter, der kan forkorte vejen. Så derfor så skal vi altså også være bedre til at forhandle og handle med andre. Men det handler om, at vi skal have garantier for bedre tryghed, således at vi kan leve trygt i Grønland. Det betyder også, at det skal være et bedre diplomati, og vi skal have bedre forhandlinger og bedre forhandlingsklimaer, og også roligere forhandlinger med andre parter.
Nu ved vi, at Kina og andre store lande er interesseret i Arktis. Det er godt nok irriterende, at den her lyd bliver ved med at hakke og hugge. De store lande, der har interesse for Grønland, men også for Arktis og Nordpolen, det er jo stærke, rige lande. Hvordan kan vi ruste os? Altså, jeg synes, at de, der bliver valgt til Folketinget, skal tænke geopolitisk og finde ud af og drøfte med hinanden om, hvordan og hvorledes vi kan skabe større tryghed for at bo her, således at vi ikke bliver rendt over ende. Grønland er jo utrolig interessant for mange lande, også når vi tænker på Nordpolen og de muligheder, det åbner. Hvad vil du gøre for at styrke Grønlands position? Altså medlemmer af Folketinget skal være klar over, at Grønlands position, men også geopolitiske placering er utrolig vigtig. Og vi ved, at der er kamp efter ressourcerne, og derfor er Nordpolen utrolig vigtig for mange lande. Og derfor så har den danske rige jo også vejet med flaget, jeg ved ikke hvor mange gange, fordi at de føler, at man har mere skulle have sagt. Vi ved jo, at der er kræfter i gang for at åbne en sejlrute, der går nord om Grønland og via Nordvestpassagen. Men altså, nu skal vi huske på, at Nordpols område, det er ikke noget enkelt land, der har hoved- og håndsret over Nordpolområdet. Vi har en aftale om, at vi ikke skal drive fiskeri inden for en lang årrække. Det er noget, som kyststaterne er blevet enige om, at man skal friholde Nordpolområdet for fiskeri. Men det betyder ikke, at der ikke kan være aktiviteter. Og det, vi skal huske på, det er, at vi skal tænke med fremtidens briller på, fordi uanset hvad, så vil Nordpolen jo have endnu større betydning også for fremtiden, og dem, der har hoved- og håndsret over Nordpolen, det er dem, der kommer til at tjene pengene, og det er derfor, vi skal være på forkant med den situation. Livi Olsen, Demokraterne. Hvordan kan Grønland stå mere rustet? Altså, det handler om, at vi skal blive bedre til at handle med andre. Vi er rigtig dårlige købmænd de her år. Thulebasen bruges. Og hvad siger man? Altså, forskerne siger, at Grønlands position... Jamen, lad os lige snakke Nordpol. Altså, danskerne bruger jo Nordpolen og også Grønlands placering som et gode, og også som... altså uanset hvad, så mener jeg jo sådan set, at vi skal blive bedre til at være købmænd her i vores eget land, fordi jo større en interesse der kommer, jo bedre skal vi være til at handle, og det vi også skal have på plads. Hvem? Den største magt... de to supermagter kan jo gøre livet rigtig surt for os, og også gøre livet usikkert. Og vi ligger lige midt imellem de to supermagter, og derfor så skal vi udnytte, at vi har den her position, hvor vi er midt imellem to supermagter. Vi skulle jo skabe fred mellem de to supermagter. Det ville jo være rigtig godt, hvis det var, at vi kunne forhandle os og blive bedre købmænd til, at de to supermagter kunne blive venlige over for hinanden. Agi Mathilde Høgdam, Siumut. Der kan vi snakke om fælles bestemmelse over for Nordpolen. Og Danmark er jo den, som har det statslige og skulle have sagt og bemyndigelse over for Nordpolen. Men vi bliver der nødt til at skulle have noget at skulle have sagt, fordi når Nordpolen smelter, og når de store skibe begynder at sejle forbi, hvad så? Så derfor så bør vi altså have noget at skulle have sagt. Det kan gå ud over erhvervene. Det handler om at skulle have en myndighed og noget at skulle have sagt. Nu ved vi for eksempel, at hvalfangstkommissionen begrænser hvalfangst. Og det er jo noget, som man bliver
enige om, og det er jo Danmark, som sidder med ved bordet og forhandler kvoter for hvaler, selvom Danmark aldrig fanger en eneste hval, men det gør de jo på vores vegne. Og det er derfor, at vi må sætte os forrest, når det handler om ressourcer og udnyttelse af ressourcer der, hvor vi er. Så vi bliver nødt til at stille nogle krav. Det skal ikke betyde, at vi skal stille os værre. Det handler om at kunne skabe et frugtbart samarbejdsklima med andre. Jeg tager ikke til Danmark for fornøjelsens skyld. Jeg tager til Danmark for at arbejde for samfundet og befolkningen. Vintiarak supermarkederne har stor interesse i Grønland og den geografiske placering, vi har. Jamen, spørgsmålet blev jo ikke besvaret, så jeg vil gerne gå lidt mere i dybden. Selvfølgelig er det utrolig vigtigt med forsvar, og det er utrolig vigtigt i forhold til de arktiske områder. Og derfor kan vi så også opnå rigtig gode resultater, hvis vi tænker os grundigt om. Vi er 56.000, vi er en lille bitte nation. Vi kan ikke løfte opgaven alene i forhold til forsvaret. Vi er nødt til at samarbejde med NATO, også for at opnå en fredelig verden. Men vi vil meget gerne sige igen, hjemmeværnet og i samarbejde med Arktisk Kommando, så kunne vi jo godt indføre værnepligten. Det vil vi meget gerne fra Adasut opnå. Så i forhold til de arktiske områder og forsvar, det er utrolig vigtigt, og det er også utrolig vigtigt handelsvarer, vi har her. Her er vi nødt til at kigge på, hvad det er, vi kan være bedre til, og være mere smarte i forhold til forhandlinger. Hvordan er det, Grønland kan benyttes også i fremtiden? Regine Møller, hvordan vil du gøre i forhold til Nordpolen, og hvordan Grønland kommer til at stå stærkere? Da klimaforandringer og supermagterne har større og større interesse for Grønland, og selv den danske statsminister har ytret et ønske om, at rigsfællesskabet skal styrkes i fremtiden. Derfor skal vi jo benytte os fuldt ud af de aftaler, vi allerede har. Ikke Aligo og Ilulissat-aftalen, og så er der også en tredje aftale. Der har vi altså nogle aftaler i forhold til, at Danmark, Grønland og USA skal have nogle indbyrdes aftaler, og igennem det, så kan vi også selvfølgelig arbejde mere hen imod, at vi også skulle have sagt i forhold til forsvaret. Så det kunne vi selvfølgelig også styrke. Hvordan vil du så styrke det? Jamen, det var det, jeg sagde. Lige nu har vi allerede nogle eksisterende samarbejdsaftaler, og der kan vi selvfølgelig også, i forhold til rigsfællesskabet, kan vi jo selvfølgelig også fortsætte med de aftaler, og der skal vi selvfølgelig også begynde at kræve vores andel i forhold til forsvaret og arktiske områder, og det er også derfor, det er utrolig vigtigt. Det Arctic Coast Guard, det kunne være en mulighed, det kunne være frivillige, der kunne arbejde der og være en del af militæret. Og i fremtiden, hvis der bliver en 3. verdenskrig, hvad bliver så resultatet? Det bliver, at man slår hinanden ihjel, og det ønsker vi altså ikke. Aya Kemnitz Larsen, vores land bliver mere og mere interessant udefra. Allerførst så tror jeg, det er vigtigt, at Grønland får en langt større udenrigspolitisk Bingautaqartoruussu nunannuallantungassuteqartanun kalaalluuna at sakkortunerusumi ammaluppiamasaqarnerusumi inissisiamassalluni массаккуа нунануаллантунгасутеқартана таатимитталиам кисиартааллунга иссиавунга соорнам питсаанерпаюсагалуарпу марлууллуни иссиақатигиссиннаагаани сулеқатигиссиннаагаани кисиан кисеррамма уатаан ингерлатеруйортарпараармаса пингилара таамааммат массаккут оқариарутта африккаму соорлу исертерниарнерми писисоқартарпоқ пингаавутеқарторуйссуу кисиан уани оқассаллуни наатуму пеқатааниссар тоққааннаанкалуартумаллуун Данмаркиму атлавеқарнерпу аллавигаллугу аамакалааллунаа намминерлут аама инмину иллерсорсиннаасариақарпу тааккулуа массаккут пеқатаафигерикагут аама пингитсорната аттатииннассавагут соорл массакку паасеқарпугут саккутооқарфеқарпугут тиммисартуарми ингерлаартарпут соорлассерсуутигинарлуарми синериссами имартани тасилат
mange af de opgaver, Iqqaani aama angalisuqartarpumiarsuarnik tassasuliassarpassuassiin kivinneqartussaanерани soornamiinuiaqatigini sulias kivinneqartussorsorkalaalli aama ilaassangillat siorna 1 milliardtimi assersuutinnarlugu aningaasalinerit annertusineqarput kalaallunaani aama issittumilu aama sakkutuoqarnermut tungassutiqartun atugassat taamaasillunullaama uqarsinaasaриарпу уагунамминерлу таама эқерсимарнерусуми иллерсуэқатаарусуппугут ингерлаққиссаагут. Sidste spørgsmål, som skal... Den sidste spørger er desværre taget hjem, fordi hun havde halsbetændelse, men Naja Nathanielsen havde lige nogle spørgsmål. Jeg tager det lige på dansk og så på grønlandsk. Naja Nathanielsen, hun spørger, er modellen med 4 nordatlantiske mandater forældet? Er den effektiv i forhold til at varetage vores interesser i forhold til Danmark, altså her i Grønland? Det kan Vi vil gerne have, at de svarer med et ja eller nej. Nivi, demokraterne. Nej, der skal ikke være flere. Baktin eller? Ikke flere. Siumut? Vi skal have mere, skulle have sagt. Det er ikke det, der er spørgsmålet. Det er spørgsmålet, hvordan vi vil arbejde med dem, vi har. Er der sut? Nej. Al-Rahamon? Vi kan ikke ændre grundloven, medmindre vi ændrer på hele grundloven. Namik, Amdafladerusangillan, Samarbejdspartiet. Altså, det er tilstrækkeligt med 2, hvis de kan samarbejde. Og det står der også i grundloven, at de skal. Vi har 5 minutters pause, og så er vi tilbage igen. Og i pausen, der ser vi lige et lille indslag. Det var første gang, at Grønland fik folketingsmedlemmer valgt i Folketinget. Det var i 1953, 25. august, af Hulunge. 1902 stemmer fik han dengang, og der var 6.500 knap stemmerettighed. Siden dengang har vi haft 2 folketingsmedlemmer fra Grønland. Og det her, det er i 2007, hvor det var Atassut, som tabte deres traditionelle folketingsplads. Det var Juliane Henningsen, der blev valgt til Folketinget på vegne af Inuit Ataqatigiit. Jeg er rigtig glad. Jeg er overrasket. Og jeg vil gerne sige tak til mine vælgere. Havde du regnet med at blive valgt? Ikke i starten, nej. Men i løbet af valgkampen, så voksede mit håb, fordi vi havde en rigtig god valgkamp, og det er derfor, vi har haft så godt et resultat. Folk er glade. Hvordan er det? Jamen, det er skønt. Jeg synes, at det er, at jeg betragter det som, at vores nye unge generation er blevet budt meget godt velkommen til Folketinget. Det er rigtig spændende, det der kommer til at ske. Jeg glæder mig til at komme i arbejdstøjet, og jeg glæder mig til at realisere mange af de ønsker, vi har fra Grønland. Lars Emil Johansen, 3.500 og et eller andet blev han valgt med. Altså, jeg stiller op fordi jeg vil gerne blive valgt. Altså, jeg stiller op, fordi jeg håber på at blive valgt. Jeg er rigtig glad for resultatet. Og jeg vil også ønske dig tillykke, Juliane. Du er ganske ung, men du er jo valgt til Folketinget.
Og det er skønt at se så mange unge grønlændere være interesserede i politik og vil blande sig i tingene. Så var der folketingsvalg igen i 2011. Der fik Inuit Ataqatigiit konsolideret sit en folketingsmedlem, og dengang var det Sara Olsvig i Inuit Ataqatigiit, og på vegne af Siumut. Altså, nu har I fået jeres dokumentation for jeres valg til Folketinget. Det er I medlemmer af Folketinget nu. Det er et stort ansvar, og jeg har allerede overvejelser om, hvilket arbejde jeg skal i gang med, og også på hvilken måde. Så de næste par dage, der vil jeg overveje at komme i arbejdstøjet. Men det er jo et stort ansvar og en stor tillid, jeg har fået udvist, tildelt fra borgerne. Doris Jacobsen dengang fik også et godt valg som medlem af Folketinget. Jeg er så taknemmelig over, at vælgerne har stemt på mig, og det er vi rigtig glade for også i Siumut. Så jeg er stolt, jeg er glad, og det giver mig en masse fornyet energi til at starte det her arbejde op. Altså, jeg havde aldrig rigtig troet, at jeg ville blive valgt selv. Jeg har været suppleant flere gange, men det er skønt at være valgt. Og i 2015 havde vi så det sidste valg til Folketinget. Og igen var det Inuit Ataqatigiit og Siumut, som fik valgt deres kandidater ind. Aleqa Hammond på vegne af Siumut. Dengang hun fik 3.759 stemmer dengang. Ja, alle byerne i Grønland bliver nævnt, og bygderne, alle vælgerne takker jeg. Alle Siumut-vælgerne, der har stemt på mig, og Siumut-folkene er stolte og glade i dag. Vi har opnået et rigtig flot resultat. Aya Kemnet Larsen, Inuit Ataqatigiit, fik 2.541 stemmer, og hun blev så medlem af Inuit Ataqatigiit til Folketinget dengang. Ja, vi kan høre, at verden siger, at nu er de 5 minutters pause ved at være gået, at vi skal til at starte igen. Ja, 5 minutters pausen er overstået. Lad os komme i gang igen. Og nu er det nye kandidater, der står ind imellem. Vi har gået en tur i Nuuk og spurgt vælgerne, og det er Mogens Kleist, som er vælger, der stiller spørgsmål. Altså flere partier siger, at der er mange grønlændere i Danmark, som man ønsker hjemsendt til Grønland. Der er 16.000 grønlændere, der bor i Danmark, men der er jo rigtig mange grønlændere, der flytter til Danmark, fordi de føler, at de ikke har de optimale muligheder, for eksempel inden for sociale udfordringer og andre områder. Men jeg vil gerne høre folketingskandidaterne, hvordan de vil lykkes at få grønlændere hjem fra Danmark. Altså, der er jo mangel på boliger, der er sociale udfordringer. Hvor mange vil I have sendt hjem til Grønland? Det var Mogens Kleist, ja. Han spurgte, hvad partierne vil gøre for at få grønlænderne til at vende hjem til Grønland. Sten Lynge, Demokratisk. Og tak for spørgsmålet. Det er vigtigt. Det er ikke kun i Grønland, vi skal gøre noget. Demokraterne ønsker via det folketingsarbejdet at tænke på oprettelse af arbejdspladser og forbedre den grønlandske økonomi. Det skal vi arbejde for i Folketinget. Og vi skal arbejde for gode rammebetingelser, således at vi kan få endnu bedre velfærd. Hvad er det for nogle rammer, du snakker om?
Jamen, det er en økonomisk ramme, jeg snakker om, der skal være optimal, således at vi kan starte med at forbedre tingene på forskellige områder i samfundet. Så de områder, vi skal forbedre, det skal vi forbedre. Nu er der sut. Jeg mener helt bestemt, at det største problem ligger Das i ord vi skal have bedre skoler. ismahpunga yornaqtorsu anginerpa tassaavoq atuarfeqarfiit aama initiallu naleqquttut ilaatiwa migaatigivagut kisianti taskiffangissuseqarpungun tassa atassummi kiffangissuseq taanna pingaarteqarput taamatuummiun aama kalaaliugaani qallulaananninna yuaqarluni soorunalimi immin ajurineqarsinnaangila kisia angerlarusut angerlassapput tassa angerlarusut toqalerillut angerlassappat tassa kalaalnunaanni atungasaritsitaassuli pittaanerusariaqarput atuarfeqarfi pittaanerusariaqarput taavalu aamma inissiat uqummikka eqqugaangittut amerlanerus takorusukkaluarpavut kiisalu aamma meeqqerivinni inissat meeqqanut aammalu peqorsaasu pikkorissut amerlanerusut tässä suliassarparuissuup qanu piviusungortitsiniarpit ja først tässä siullarmi inatsisartuni suliassaappu tamakkua taamaattumik inatsisartuningaanni folketing aqutingalungu aqutissarsiuttussaavungun assersuutingalunga aningaasanik amerlanerusunik pilersittisinnaagutta avammut tuliniaane annertusarutsigu taamaalillut aningaasaqarnerulertussaavungun vi skal videre og til de tilstedeværende. Hvis I har spørgsmål til kandidaterne, henvend jer til Apollo Jeremiasen. Så der var masser godt allerhamon. Grønlænder i Danmark. Hvordan vil du forbedre forholdene i Grønland, så folk ønsker at vende hjem? Jeg synes, det er et mærkeligt spørgsmål. Altså det der med at få folk til at vende hjem i stor stil. Altså det synes jeg er lidt underligt, fordi det vi skal huske på, det er, at vi er i rigsfællesskab, og vi har vores fulde frihed til at flytte frem og tilbage, og det er både danskere og grønlændere og andre folkeslag. Så hvorfor skal vi forsøge at få dem til at ændre holdning i forhold til, at de har valgt selv at flytte til Danmark? Jeg synes, det er vigtigt at snakke om, at det ikke er et problem at flytte til Danmark, men problemerne ved vi opstår, når grønlænderen flytter til Danmark, og med forhåbninger om, at alt er guld og grønne skove, men det så viser sig, at hverdagen måske er noget tungere, end man havde regnet med. Jamen, hvad vil du gøre for at arbejde hvad vil du gøre i Folketinget for det her? Jeg synes, det er noget, folk selv skal beslutte sig for, hvor de ønsker at bo. Men altså, når man er flyttet til Danmark, hvis man føler sig diskrimineret, så mener jeg, at det er noget, vi skal arbejde med via Folketinget. Og det er så nogle ting, vi skal samarbejde omkring i rigsfællesskabet, fordi at vi har jo altså samme folkerettigheder, borgerrettigheder og menneskerettigheder. Og jeg vil gerne være med til, at grønlændere kan involvere sig mere i det danske samfund og bliver budt velkommen. Hvad vi gør for at få de personer, der gerne vil hjem fra Inuit Ataqatigiit. Mit navn er Qalluqaluk Fonchan. Jeg er kandidat på vegne af Inuit Ataqatigiit. Jeg synes, det er utrolig vigtigt at kigge på, hvordan problemet egentlig er. Problemets kerne. Altså, vi kan ikke bare fra Folketinget bede folk om at tage hjem til Grønland. Altså, vi er nødt til at have en dialog. Vi er nødt til at have et samarbejdsgrundlag. For de, der gerne vil hjem, jamen de skal selvfølgelig have mulighed for at komme hjem, hvis det er det, de gerne vil. Men vi ved jo også godt, at folkeskolen og børneinstitutionerne, de halter. Så er vi nødt til at forbedre de forhold, og hvis vi forbedrer de forhold, så vil flere måske få lyst til at tage hjem. Men vi er også nødt til at kigge på, at vi er nødt til at tage enkelt individer, og også nødt til at tage et ansvar. Vi kan ikke bare stå og sige, der skal være forandring. Nej, vi skal sige, at vi skal være med til at forandre. Vi er nødt til at tænde op for ilden allerede inde i os selv, og så videregive den, og så vi kan løfte sammen. Og vi er også nødt til at tage ansvaret og give den til de, der er i Danmark, som gerne vil hjem til Grønland. De er også nødt til at tage et medansvar, hvis de gerne vil hjem igen.
Siumut, Dina Rikilsen, til det samme spørgsmål. Jeg har allerede sagt tidligere, hvad det er, jeg gerne vil i forhold til, at vi gerne vil have grønlændere hjem fra Danmark. I forhold til tjenestemændene for eksempel, der har jeg tidligere sagt, de har jo næsten ikke nogen indtægter, og de rammer for de indtægter, de har mulighed for, de skal selvfølgelig forbedres, så derfor siger jeg som kandidat på vegne af Siumut, at når jeg sætter mig i Folketinget, og Siumut sætter sig i Folketinget igen, så skal vi respektere de ældre, men også de unge, de skal selvfølgelig også samarbejde, og de er også nødt til at være med til at løfte opgaverne. Vi skal selvfølgelig, som Mogens selv sagde, hvis de skal hjem igen, så er vi nødt til at forbedre de vilkår. Det her vil jeg sige, at det er følgende, det er boliger. Det er vores eget ansvar her i Grønland, men vi kan også samarbejde, også som folketingsmedlemmer, være med til at efterløse, hvad det er for nogle problemer, der er i forhold til, før man kan tage hjem til Grønland igen. Og dermed kan vi så tage en dialog sammen med Naalakkersuisut, som Siumut jo har en regering med i øjeblikket, så altså, der kan vi jo tage en dialog. Vi har allerede startet op på de her arbejdsområder, der skal løftes. For eksempel Lufthavnsparken. De er jo så gennemgået. Jamen, hvis vi skal gøre det mere attraktivt at komme hjem, ja, men det skal gøres mere attraktivt. Det er allerede attraktivt at tage hjem igen. Men det er jo den enkelte persons frihed at blive, hvor de gerne vil blive, eller der, hvor de gerne vil bo. Men jo, vi skal gøre alt for at forbedre forholdene for, at de kan tage hjem igen. Hvad vil du gøre for at gøre det mere attraktivt at komme hjem? Det Tage var inde på, det er selvfølgelig forskellige områder. Vi ved jo godt, at der for eksempel er studerende i Grønland, der har jeg allerede tidligere sagt, at vi kan være med til fra Folketinget og bane vej for, at de kan tage hjem. For eksempel med studielån og SU-lån, når de så er færdige med en uddannelse i Danmark, og de gerne vil tage hjem igen til Grønland, jamen jeg var lige ved at sige rentefri, men hvor jeg sagde, at de så skal eftergives for den studielån, de har. Det vil gøre det mere attraktivt at tage hjem. Så vi vil aldrig nogensinde pådutte nogen, som er sociale årsager at tage til Danmark og tvinge dem hjem. Nej, vi er nødt til at gøre det attraktivt. Uanset hvilken aldersgruppe du er i, så er det vi selv nødt til at gøre det attraktivt for, at folk de kan komme hjem igen. Vi har jo allerede set, at der er en tendens, at folk de flytter. De flygter faktisk. Og derfor er det også et ansvar som folketingsmedlem, at vi også er med til at bygge et nation op med noget økonomi. Og det er der, vi gerne vil hjælpe til. Samarbejdspartiet, Louis Sigurdsen. Hvad vil du gøre for, at det bliver mere attraktivt for de studerende, eller fordi der bor i Danmark, for at komme hjem igen? Altså vi fra Samarbejdspartiet har jo lagt os til valgkamp på, at vi selvfølgelig skal have lige vilkår inden for samme rigsfællesskab. Bedre socialsystem og bedre sundhedsvæsen. Der er rigtig mange ting, der spiller ind her. Pensionen og alderdommen. De, der har gangbesværet, de bliver nødt til at flytte til Danmark. Altså, vi er nødt til at have en og samme stemme, uanset om vi er her eller om vi er i Folketinget, og vi er nødt til at samarbejde omkring de her ting. Og jeg vil her sige, i forhold til de studerende, der tager hjem igen efter uddannelsen, så bliver de jo anset for at være udefrakommende arbejdskraft. Vil I så ændre ved det? Det er rigtig dejligt, at de sociale områder nu bliver afhjulpet, og vi har en samarbejdsånd i lige øjeblikket, og det skal vi selvfølgelig også gøre mere ved i fremtiden, herunder også integrationspakken i forhold til udefrakommende arbejdskraft. Men her skal vi også åbne op for flere uddannelsesmuligheder for de lokale. Den næste, der har et spørgsmål, er... Ja, som vi også sagde tidligere, og vi har været inde på det tidligere, men Buster Bertelsen vil gerne spørge omkring politi og politikutterne.
Du er selv sømand, og du er inden for området. Du har et tillæg til spørgsmålet. Ja. Jeg vil gerne lige spørge Inatsisartut, folketingskandidaterne. Hvem vil gerne gøre, at politigutterne bliver opdateret og bliver forbedret nutiden? Og fordi sådan som det er nu, så de politigutter, der eksisterer, de kan altså kun benyttes i 8 måneder af de 12 måneder, der er om året. Hvem vil gerne modernisere de politigutter, der eksisterer? Vi bor jo i et barsk klima. Det er ikke altid godt vejr. Der er jo kæmpe storme, vi oplever, og derfor synes jeg ikke, at de eksisterende politigutter, de ikke er tilpasset de forhold, der er. Men hvem vil arbejde for, at politigutterne bliver mere tilpasset de arktiske forhold, vi lever under? Og i forhold til 24 timers vagtberedskab, hvem vil gerne gøre en indsats for, at det bliver bedre? Ja, der er havis, og der er også mange områder, hvor der ikke er havis, og der er jo det vist nok, at transporten skal være bedre. Ja, politiet er meget vigtigt, også i de havområder, vi har. Hvem vil gerne svare, Alera? I forhold til spørgsmålet. Ja, sidste år, der var der blandt de store partier internt en aftale omkring forbedring af politiet og politiarbejdsområdet. Desværre blev vi ikke hørt under høringerne, og desværre blev vi ikke inddraget i samarbejdet og udvikling af samarbejdsgrundlaget. Men i forhold til, at der selvfølgelig skal gøres nogle forbedringer, så har vi hele tiden sagt, at det er slet ikke nok at kun forbedre forholdene. Vi er altså nødt til at samarbejde med andre partier om, og vi fra Grønland og Grønlands Stemme, vi råber og kæmper for bedre forhold, men den danske regering har ikke været lydhør. Ja, der er jo 4 politigutter, og dem vil man gerne modernisere, sådan så de bliver smidigere, de bliver hurtigere og bedre og tilpasset. Ja, hvad vil du gøre med det? Jamen, Forsvarsministeriet og de ministerier, der tilhører lige netop de her områder, det er selvfølgelig de nye kommende aftaler, hvor vi er nødt til at være ops på. Hvis den nuværende beslutningsgrundlag har været forkert, så er vi nødt til at også gøre en indsats for i forhold til CISAC og politikutterne. Jamen, så er vi nødt til at gøre en indsats for, at de bliver forbedret og fornyet de aftaler. Det er utrolig vigtigt, at de også har en sikker sejlads. Det er utrolig nemt at tænke sig frem til, at når man sidder i Danmark, hvad er det for nogle slags skibe eller kutter, der skal bruges i Grønland? Men faktiske forhold er altså anderledes. Hvordan vil du så blande dig i politiets arbejde? Jamen, vi kan blande os lige netop i forhold til Folketingssædet, da vi kan gå ind i Forsvarsministeriet og ytre vores ønsker, og også selvfølgelig have nogle dialoger og komme med forslag til at forbedre forholdene. Siumut er enig. Tak, Buster, for dit spørgsmål. I februar skrev vi fra Siumut, at reformerne også skal være i forhold til søfarende. Og vi har også kritiseret den måde, man har videreudviklet de samarbejdsgrundlag, der har været, men vi er altså også nødt til at sige tak for, at der overhovedet bliver kigget på de områder, de sagsområder, der vedrører lige netop de her arbejdsopgaver. Ja, vi kan godt benytte os af de samarbejdsgrundlag, der er, men vi kan også godt kigge på, at der er nogle forandringer, der også kan være til havs. Jamen, hvad vil I så gøre ved? Lad os lige tænke os om og lige tænke, kan vi ikke bare sige tak til de nye skibe? Jo, selvfølgelig.
Vi har brug for grænsekontrol, og der kan vi sagtens bruge nogle hurtigere moderniserede skibe. Altså, vi fra Siumut, vi går jo til valg på, at der er noget grænsekontrol, der skal udføres. Og der kan vi selv være med, for eksempel Sirius, der kan vi også være med. Men i forhold til at forsvare vort land, så er vi også nødt til selv at være med som en arbejdsressource på den ene eller den anden led. Og jeg vil gerne sige, i forhold til Socialdemokraterne, som vi har en samarbejdsaftale med, så vil vi meget gerne sikre os allerede nu, at vi også har en stemme i forsvarspolitikken. Vi har diskuteret meget i Rasut атассут илуани таманна ассорсуа эққарторсимаварпут тасса укиунааллугу сикоқалернаат налаани қаннуқ писсусеқартарнасук тасса соорнам иммаккоорниарна ajornartorsuuvoq тамат тумик исумақарпунга тасса соорналимила танмаккими иссиаруусаарлуни политит qanorpi atungaqassанерскалааллунаанни налорнинарторсиорсиннааву кисианни инатсиситигут инисисиманерпут таавалу писиннаатитааффатсини иннарлингиттумик пинеқарниссарпут кисианниаама сулисут политиангаллатаан сулисуусут сиуниссами аама сулифеқартуаннарнissaат эққарсаатигисариақарпарпут яса апеқутаагиннарпу массаккут ангаллатит пигинеқартут нутартернеқариааннаанерсут ималуннинну таамик писисоқартариақарнерсо Akkalukkuluk Fontaine, med hensyn til, skal vi have tilpasset vores politikhuder? Altså, vi ved jo ikke, hvad det er for nogle udspil, der kommer. Og jeg synes, det er ærgerligt, at man sidder i Danmark og beslutter ting på vegne af ting, der skal foregå i Danmark. Selvfølgelig skal vi gøre noget. Vi bliver nødt til at komme med forslag, og vi bliver nødt til at efterspørge tingene. Og vi har også hørt, at politiet har kritiseret deres arbejdsforhold, men der er jo ikke nogen, som har nogen partier, som har gjort noget yderligere for det her. Jeg mener, vi skal samarbejde om det her. Og det betyder, at de to folketingsmedlemmer skal udøve deres indflydelse. De skal samarbejde og påvirke regeringen i Danmark i forhold til, at der er ting, der skal rettes op på i Grønland. Og derfor kan vi først blive lyttet til, hvis det er, vi råber højt og prikker til de andre. Men det drejer sig om, at vi skal have fælles fodslag, og at man skal have et større samarbejdsvilje i Inatsisartut, Naalakkersuisut og Folketinget. Og derfor så skal vi råbe højt, lige så snart vi opdager, at der er noget, der ikke er hensigtsmæssigt. I forhold til speedbåde, som kan komme hurtigt til, vil det ikke være en god idé? Jo, det vil da være rigtig fint, hvis vi kunne få en hurtig speedbåd til at lede efter forsvundne personer, men det er ikke altid, at det hurtige er løsningen. Fordi det vigtigste er jo sådan, at man kan løse problemerne, og at man kan løse den opgave, man har. Og det er derfor, at vi skal følge det, som politiet selv rejser i forhold til, hvilke mangler de har. Der bliver sagt, at vi skal have politiet skal have mulighed for at sejle rundt på en passende måde. Jeg synes, det er en rigtig god ting, og det belyser jo sådan set, hvor langt man er fra hinanden. Selv inden for politiets rækker ser man med danske øjne eller grønlandske øjne. Så jeg synes altså, at vi bliver nødt til at se på, hvordan og hvorledes myndighederne kan skærpe deres tone, og måske også arbejde for at være lidt mere oppe i forhold til, hvad det er, man efterspørger, og også i forhold til, hvis man mangler et fly til at lave observationer over et bestemt område. Det skal der også være mulighed for. Altså, vi kunne have undgået de her ting, hvis det var, at vi havde haft en grønlandsk folketingsmedlem siddende der, hvor man beslutter de der ting, og det er det, vi gerne vil arbejde for at realisere. Baktinalak, hvordan vil I arbejde for, at politiet får nogle passende både, de kan sejle rundt i, og som passer til Grønland? Tak for spørgsmålet. Det er blot tegn på, at vi i dag har
materiel, der ikke er tilpasset dagen i dag. Og derfor har vi også foreslået blandt andet en arktisk kommando, hvor vi ønsker, at der skal være en grønlandsk forsvarsuddannelse, men altså nu ser vi jo også, at den danske regering sparer på for eksempel aktiviteter, der foregår inden for politiet i Grønland. Og det er blandt andet gået ud over forbedringerne af CISAC, som er politikutterne i øjeblikket. Det er derfor, vi siger, at det vigtige er ikke, hvilke værktøjer man har, men at man har et politi, og at man har en arktisk kommando, som foregår i det arktiske område. Og jeg synes, at de aftaler, man har lavet i forhold til for eksempel redningsøvelser og redningsaktioner som sådan, jamen der har man altså udsultet pengene til forbedringer inden for det her. Hvordan vi forandre tingene, eller forbedre tingene. Vi bliver nødt til at lave en opdatering af, hvad det er, vi mangler. Vi skal huske på, at helikopterne S-61, de blev taget af flyveplanerne for længe siden, og de er forældede, men vi elsker vores S-61 helikopter og flyve med dem. Nu er det altså politikutter, vi snakker om. Ja, nu er det demokraterne. Hvis man arbejder på politikutteren, og man ønsker optimale arbejdsforhold, så må der være udfordringer i forhold til den nuværende situation. Hvilke udfordringer ser I? Altså, jeg ser jo de store udfordringer, der er. Især når vi tænker på, at det er statens ansvarsområde, når vi tænker på politiet, at hvor nemt det er at sætte grus i maskineriet, når man fra Danmark af begynder at skære i bevillingerne, eller ikke efterkommer forbedringer for Grønlands politis vedkommende. Jeg mener, at vi skal finde den bedste arbejdsmetode, der tilgodeser Grønland, uanset hvilke statslige områder vi snakker om. Vi skal huske på, at der er søsterpartier for grønlandske partier med danske partier, og at man kan have for eksempel forskellige aftaler med hinanden, hvor man binder sig til hinanden. Og jeg vil gerne sætte spørgsmålstegn ved, om Siumut ikke har slækket deres egen forhandlingsposition ved, at de ligesom laver en samarbejdsaftale med, var det Socialdemokraterne? Altså med hensyn til at udskifte politikkutteren med en speedbåd, er det så ikke dejligt, hvis man kunne opnå det? Jeg mener, at forhandling er den eneste vej frem. Man kan ikke bare sige, at Grønlandsudvalget, at der kan man sende alt derhen. Det duer ikke. Vi har 2 medlemmer fra Grønland. Har man hørt disse 2 i forhold til nærværende spørgsmål? Det har åbenbart ikke været tilstrækkeligt. Så man har ikke forhørt sig de forskellige steder, så man skal altså lægge en mere præcis plan for, hvad det er, man ønsker at opnå. Al-Rahamon, da vi blev hørt, vi blev ikke inddraget i forhandlingerne, men vi blev hørt, og der sagde vi, at inden vi ønsker at bibeholde CISAC, og så ønsker vi, at der skal være flere speedbåde, som kan komme hurtigt frem til stedet. Jeg synes, at de forskellige, altså for eksempel den politikutter, vi har, den er jo tilpasset grønlandske farvande, og jeg kan høre, at hurtige speedbåde er det, som de fleste partier synes er den rigtige vej frem. Jo, det er jo rigtigt noget af det, der bliver sagt, fordi det, vi skal sige, vi skal være klare i mailet, vi skal stille soleklare krav, som ikke bliver misforstået. Og selvfølgelig bliver folketingsmedlemmerne hørt de forskellige spørgsmål, men hvorfor bliver de ikke hørt så mere direkte og kan sætte deres fingeraftryk på et eller andet arbejde? Altså, hvad er det, der er galt, siden de ikke kan udøve deres indflydelse? Nu er det Apollo igen, og jeg står sammen med Miki Thomsen her. Da valgkampen startede, så var der et stort tema omkring børn og unges vilkår og
vilkår. Det handler jo selvfølgelig om vores egne politikere i Grønland. Men du har et spørgsmål til folketingskandidaterne. Tak. Det jeg vil spørge om. Mental og åndelig styrkning, altså det, at vi udvikler os åndeligt. Altså nu står valgkampen jo her. Hvor vi skal samarbejde med et andet land. Altså vi opfatter os selv som anderledes sammenlignet med europæerne. Bare se naturen omkring os, den er så meget anderledes. Og når jeg har sagt det, i forhold til den udvikling, vi har rent åndeligt, der må vi jo erkende alle sammen, at der er alt for mange børn og unge, som lider åndeligt og som er åndeligt fattige. Så derfor har vi været med til som voksne mennesker at ødelægge det for vores fremtid, fordi vi ødelægger børnene og unge. Og nu står vi jo så her og råber og skriger for at få hjælp udenfra. Vi kan ikke selv forbedre de her ting, vi kan ikke ordne og løse problemerne, så derfor så ønsker vi hjælp fra Danmark. Hvordan er det, vi vil have hjælp? Hvad er det for en hjælp, vi vil have? Hvordan skal vi hjælpes? Rigtig klart spørgsmål. Ja, det har kommunerne jo svaret på, men når I så er inde i Folketinget, hvad vil I så arbejde for? Hvordan vil I så arbejde for? Eller hvad er det for en slags hjælp, vi så beder om? Det er et meget stort spørgsmål. Ja, abequtan annertorissuamma agiuminatorisulлuni. Politikerne kikkugaluarutta atorfilittaagutta suliassarujoruyussua oqimaatsoq siunitsinniippoq. Vi løfter opgaven samlet. Ataatsimorlut kivittariaqissuarpu suliaq. Aammalu isumaqatiisutiisariaqarparput aqqutsuuna ingerluffiginniarnerlugu. Atassumingaanniugu isumaqarpugut ilaqutariit inuiaqatiin toqqamaviusariaqarput. Iqano ikiutsiniarpit. Uataana aliangissangilaarmaannik nikkorfaannarluga. Siunersortit tarninaqorsaat peqqinissaqarfik isumagniittoqarfinni sulisu taakkua soornami aaliangersussava taakkua ilisimasaqarfiamikku kisianni soornami aningaasartaa folketingimmingaanni soornami amma apeqqutaqaatiineqassaaqa akuarsissutiineqarsimanersu taanna akioqqunermi saaffiginnissu kisian soornami suqutigi suliassannik suqutigisaqaqatigit Danskinilu amma alakkersuusoqarfik aaliangersimasut suleqatigallugit taakkunang tungassutiqartusuliaqaneqissapput Elissi, siumumingaannik i Brasiumut, hvad vil I gøre for, og hvilke retninger er det, vi skal hen ad? Tak. Er der lyd igennem? Tillykke til alle de kære små børn. De, der har brug for hjælp, lad os stå sammen, og lad os endelig takke for at blive tilbudt hjælp. Enhver hjælp skal vi takke ja til. Det, der blev spurgt om, det er, hvad er det, vi forstår ved grønlændere. Det, vi gerne vil opnå, det er, at vi selvfølgelig også gerne vil hjælpes, og derfor har jeg også selv skrevet her for nogle dage siden sammen med og kommet med en opfordring til min medkandidat, at en eller anden dag efter folketingsvalget er overstået, sådan så at vi kan stå sammen med naalakkersuisut, at de folkevalgte sammen med Mio og andre, som arbejder for interesserne for børnene, at vi så henvender os til statsministeriet. Så hvis ikke vi selv... Hvad er det for en slags hjælp, vi vil have, som er tilpasset Grønland? Det har jeg sagt. Vi skal have en behandling i vores eget sprog. Arbejde med følelsesmæssige aspekter, det er utrolig vigtigt, at vi også kan tale om de her i vores eget sprog. Så det skal være en langvarig og langsigtet ny løsning og løsningsmodeller, vi skal have
kigget på. Mio har jo sagt, at det ikke kun i Tasiilaq, men altså også i resten af kysten, der også har kæmpe store problemer netop i de sociale områder. Så vi er nødt til at have en langsigtet fremtidsperspektiv, og hvordan vi kan tilknytte de her forskellige områder. Så du vil gerne lave nye planer? Ja. Hvordan vil du samarbejde med vores land og Folketinget i forhold til sociale områder? Ja, tak for spørgsmålet. Selvfølgelig er det utrolig vigtigt, at vi samarbejder og tilpasser det sådan, så at det er at den hjælp, vi får fra udefra kommende hjælp, bliver tilpasset de grønlandske forhold. Vi er også nødt til at kigge på, hvorfor er vi nået frem? Hvorfor er vi nået til den her udvikling? Hvorfor er vi i sådan en situation i dag? Hvad er det? Hvorfor er det, vi altid står og peger fingre af enten kommunen eller Naalakkersuisut, eller vi er også selv nødt til at kigge på, hvorfor er det, at forholdene er blevet sådan, som de er i dag? Det er jo fordi, vores tankegang skal ændres nu. Hvad så med nogle mere håndgribelige løsninger? Hvad vil du sige i forhold til, eller hvad vil du opnå? Eller hvordan vil du opnå, at man får hjælp udefra, og hvad er det for en slags hjælp, vi skal have? Jamen, det har jeg jo sagt. Jeg har sagt, at hvis med mindre du ligesom går ind i det bagvedliggende årsager, så kan du aldrig rigtig slå den byld helt ihjel. Den vil altid dukke op igen og igen. Hvad er det for nogle problemer og årsager til, unge og børn faktisk overvejer selvmord, og hvordan vi mister unge mennesker nu om dagen? Nej, vi kan ikke bare stå og pege fingre af hinanden. Vi er nødt til at kigge på hinanden og så mærke efter, hvad er det, der sker? Hvad er det, der gør, at vi er i den udvikling? Og det er ikke kun udefra kommende styrker. Der er en helt bestemt udvikling også i resten af verden, men vi er også nødt til at kigge på de mennesker, der meget gerne vil være med til at løfte de her tunge opgaver. Vi er nødt til at kigge på, hvad det er for en livsstilsmønster, vi er gået i gang med, og hvad er det for nogle baner, vi gerne vil hen imod og ændre vores holdning til livet. Hvad vil du gøre fra Partinalera, Pelle Broberg? Ja, der er flere ting, vi kan gøre. Altså, vores formand, Hans Enoksen, han har været med til at stå og råbe allerhøjst om, at Naalakkersuisut skal gøre noget her og nu. Og her er det også utrolig vigtigt, at finansiering og psykologer og andre områder, det taler vi rigtig, rigtig meget om, men vi taler ikke om nogle håndgribelige løsninger. Har du noget håndgribeligt at bidrage med? Ja. For eksempel i dag, så blev der sagt, at Lufthavnsparken, den gik igennem. Jamen, så lad os give dem mulighed for at blive fløjet frem og tilbage gratis. Det er kun penge, der her taler om. Det er finansieringen. Hvis det nu havde været et helt andet område, jamen, så havde vi sagt ja og godkendt det her og nu. Jeg vil sige, at det er utrolig vigtigt, at vi også giver dem mulighed for fri billetter for, at de kan tage hen og tilbyde hjælp i de områder, hvor der er brug for det. Vil du give dem fribillet? Nej, det her er ikke mit arbejdsområde, Folketinget. Vi mener fra vores parti, at folketingsarbejdet skal indeholde folketingsrelaterede områder, som har noget med det grønlandske befolkning at gøre. Det skal være diplomatisk arbejdsplatform. Vi arbejder for vores Grønland. Vi er selvstyre. Vi har et selvstyre. Vi har vores egen regering. Ja, nogle af de områder, det er under Folketinget, ja. Men her er det tale om børn. Hvad skal man gøre for? Jamen, det kommer jeg ind på. Vores arbejde i Folketinget er, som folkevalgt i Folketinget, det er at tage ned og fortælle om, hvordan, og oplyse om, hvordan forholdene er i Grønland. Hvad er det for nogle ting, vi har brug for, således at der også er respekt for os. Jamen, er det den vej, vi skal for at løse problemerne? Jamen, den model, vi tænker, det er, at det skal være Naalakkersuisut, og det skal være kommunerne, der selv laver retningslinjer for, hvordan vi skal hjælpe. Vi siger ikke, at vi skal gå tiggergang og så bede om hjælp. Vi mener, at vi selv skal finde finansiering, og vi skal selv finde nogle løsninger. Ja, i forhold til spørgsmålet, eller?
Forældrene er nødt til at løfte ansvaret. Det er ikke altid en god løsning, at vi skal komme udefra og hjælpe til. Det er først og fremmest, at det er forældrene, der skal være deres ansvar voksne. For eksempel i dag er der i forhold til retsvæsenet, så er der jo faktisk et kæmpe efterslæb i forhold til retssikkerheden, at du har ikke engang mulighed for, hvis du bor i en byg, hvor der er 66 personer, jamen så har du ikke engang mulighed for at henvende dig inden for retssystemet. Jamen mor og far, hvad skal de gøre? Jamen de skal selvfølgelig have en retssikkerhed. Forældre eller enkeltpersoner, hvis du ikke har en mulighed for at henvende dig et eller andet sted hen, og så er din retssikkerhed jo også ikke gennemtænkt, eller i hvert fald ikke der er ikke retssikkerhed for dig, hvis ikke, og det er derfor, vi siger, at for eksempel den danske regering er også nødt til at være sin opgave voksen, og også være med til, at der er retssikkerhed for folket, også i Grønland, fordi det er under deres arbejdsområde. Ja, samme spørgsmål til Lori. Jamen, arbejdet skal komme indefra, men vi skal også sige ja tak til udefrakommende hjælp. Vi er nødt til at udforme en taskforce i forhold til for eksempel misbrug af børn, og vi har allerede en lovgivning, der siger, at der skal reageres inden for 24 timer, og som minimum 48 timer, så vi er nødt til at have nogle løsningsmodeller, hvor vi selv opfylder de krav, der står i lovgivningen. Og vi er også nødt til at kigge på, hvordan vi får det op, få de her krav til at blive gennemført. Vi er nødt til at samarbejde med kommunerne, vi er nødt til at finde de, der har mulighed for at arbejde med de her områder og få noget input og feedback fra de områder, der allerede er i gang med de her løsningsmodeller. Vi har allerede i forvejen mulighed for at samarbejde, når der for eksempel er naturkatastrofer, så må vi også gøre det samme. Vi er nødt til at systematisere det, sådan så alle de for eksempel forskellige foranstaltninger kan samarbejde. Der er rigtig, rigtig mange, der presser på for, at vi skal gøre noget her og nu. Hvad vil du gøre, for at det bliver udført? Jamen, vi er nødt til selv at systematisere det, sådan så vi selv som folk og som organisationer og for eksempel politiet, kriminalforsorg og sundhedsvæsenet, det skal forbedres, og deres samarbejde skal forbedres, sådan så vi skal også selv være med til at finansiere. Det kan ikke være rigtigt, at Danmark skal komme og redde os. Vi er også selv nødt til, og vi skal jo kigge på, at vi selv har sociale områder. Dem har vi hjemtaget. Men vi er de eneste parti, som her har sagt, at vi er nødt til at tilpasse systemet til vores eget kultursprog og i forhold til uddannelsesniveauet. Det har vi kæmpet rigtig, rigtig meget for. Vi må stoppe med at skele til partifarver, fordi vi skal kæmpe for vores børn. Og nu har Apollo endnu en vælger. Altså, vi er jo midt i klimaforandringerne, og det er også et stort valgtema i Danmark, men det er også noget, vi har et medansvar for her. Jens B. Frederiksen, du har et spørgsmål. Altså, da der var valgaften i Qaduaq, der stillede jeg det samme spørgsmål. Og der fik jeg blandt andet et svar fra Pelle Broberg, og det var Inatsisartut, han pegede på som den ansvarlige. Altså, klimaet er der jo ikke nogen, der bestemmer over. Og vi ved jo, at der internationalt er mange forskellige bestræbelser og samarbejder i gang. Grønland er det eneste, der ikke gør noget. Så hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre for at nedbringe CO2-udledning? Det vi skal huske på, det er jo, at Danmark stadigvæk har myndighed for udenrigsanliggender, og det er derfor, at Danmark forhandler på Grønlands vegne. Og det er derfor, at folketingsmedlemmerne kan have stor indflydelse. Og det vi skal huske på, det er jo også, at ungdommen i Grønland og ungdommen globalt set selv peger på, at der er mange problemer, og der er mange udfordringer. Og de viser også, hvordan man kan samarbejde på tværs af landegrænserne. Det jeg vil spørge jer om, deler I
Pelle Brobergs holdning om, at det er Inatsisartut, der alene skal varetage de her ting? Eller vil I, hvis I bliver valgt til Folketinget, udøve jeres indflydelse og forsøge at gøre noget? Og hvordan vil I gøre for at være mere imødekommende over for klimaproblemerne? Altså, hvad ønsker man at gøre i forhold til klimaforandringerne, især konsekvenserne? Vi ved jo, at vi har stor udledning af CO2, og vi bruger også massevis af plastik, og det er noget, som hele verden selvfølgelig bør stå til ansvar for. Men altså, lad os nu se på USA og Kina. De har ikke tænkt sig at gøre noget endnu. Nu er vi for eksempel i Grønland begyndt med grøn energi. Vi mener, at vi kan vise som eksempel, at man kan gøre noget, og at man kan udøve sin indflydelse. Så hvad ønsker man at gøre i Folketinget omkring det her? Pelle Broberg. Altså nu bliver mit navn jo nævnt, og jeg synes ikke, det er pænt, at jeg bliver nævnt. Og det lyder som om, at han med vilje har misforstået det svar, jeg gav. Jens B. Frederiksen, du var selv i Katuaq. Altså lad os holde op med at snakke om kommuner og Inatsisartut, lad os snakke om Folketinget. Det var det, som Lars B. Frederiksen gjorde til mødet i Katuaq. Og jeg rettede ham og sagde, at klimatingene selvfølgelig hører i Inatsisartut. Jamen, når du kommer til Folketinget, hvad så? Hvad vil du gøre for at dæmme op for klimaforandringerne? Jeg sagde, at vi skal være med. Vi skal ikke være forrest i forhold til, hvad Danmark skal. Men vi skal også huske på, at der var demonstration her i Grønland også, og der var vi ude og tale. Og der spurgte vi blandt andet, hvem ønsker at betale for, at vi ikke forurener. Alle ønsker forandringer, men ingen ønsker at være med til at betale for det. Så derfor er det ikke så nemt bare at sige, at de og de gør det. Nej. Uanset hvad, så kommer det til at koste penge, når vi skal rydde op i al den forurening, vi har. Det er fint, at der er klimasnak, og klimatosser snakker man oven i købet om, og det er der også i Grønland. Men det er altså menneskene, der har skabt de her klimaforandringer, så derfor så skal vi selv være med til at få klimaet på fod igen. Så I ønsker at være med. Demokraterne, Sten Lynge, når du kommer i Folketinget, hvad vil du så gøre i forhold til klimaforandringer? Altså, som det er blevet sagt, forurening og klimaforandringer, det er ikke kun i Grønland, det er over hele jordkloden, at vi oplever det. Så selvfølgelig skal man gøre det, og det skal vi gå fælles om alle sammen. Vi skal gøre noget i Grønland, men det er klart, at rigsfællesskabet skal også gøre noget til sammen. Altså, demokraterne har blandt andet under Inatsisartut-mødet her rejst forslag om en forskergruppe, en videnskabelig gruppe, skulle stå som rådgiver over for politikerne. Og det kan man også med de samme mennesker opstarte forskellige slags registrering, men også det, at man følger op på forskellige situationer. Nu er der en GU-student, Sasha, som var med til at råbe os op, og det er vi rigtig glade for og stolte over, hun gjorde. Nu når der hvis og når du kommer i Folketinget, hvad vil du så gøre for at dæmme op for klimaforandringer? Altså, der er to sider af det her stykke arbejde. Inatsisartut-delen, hvor vi skal have en plan for, hvad vi gør, og det næste, det er internationalt, det kan vi heller ikke komme udenom, nemlig på grund af klimaforandringer, så kommer der nye muligheder for det arktiske område, og det er det, som både russerne og kineserne har utrolig stor ops på. Så derfor så skal vi have endnu mere opmærksomhed på Nordpolen og det arktiske område i forhold til, hvilke andre lande
som har aktiviteter og tanker om aktiviteter, og derfor så skal vi sidde med ved bordet, når Danmark snakker om de her ting, men også fordi, hvis Grønland ikke var del af rigsfællesskabet, så ville Danmark overhovedet ikke have noget at skulle have sagt i forhold til Arktisk Råd og også i forhold til det arktiske område. I forhold til konsekvenserne af forurening og klimaforandringer, hvad vil du så gøre ved det i Folketinget? Tässä soorunali mi Danmarkki asigin nuna tamala akongan ismaqatin niutinginaqartartuni peqataasarpo kisianni soorunali mi uagut Folketingim idaasortatut qanorluunniit allat assigalugit sunniuteqarsinnaavungun kisia soorunali исумақатингаарпут киатсикалуттуиннарнаа паккерсимаарфигинеқартаақ аама арлаатиу қанерилисеқартариақарто таава исмақарпунга мингутитсинерпаа нунат пеқатаасариақарту аартииниссамун. Hvad vil Siumut gøre i Folketinget for klimaforandring? Vi har en plan. Altså, vi regner med, at vi vil stå forrest og være i front fra Grønland af, så vi passer på miljøet, og at befolkningen står sammen for at passe på naturen og miljøet. Og der har vi forskellige forslag, vi ønsker at rejse. Der skal etableres et klimauniversitet sammen med staten, og der skal man studere og forske. For eksempel, hvordan man kan bruge vand som brændsel til biler, og på den måde så kan vi fremstå som rollemodeller for fremtiden, at vi ønsker at komme med løsninger på områder, som andre lande ikke formår, og derfor så skal vi stille os forrest, og vi skal også arbejde hårdt og også prioritere det der arbejde. Vi skal huske på, at naturen er den allervigtigste for os. Vi henter vores mad, vi henter vores føde, og derfor så skal vi også gøre rent, og vi skal fjerne alt den plastik. Og vi skal huske på, at mikroplast, det sidder måske allerede i den sælkød, vi spiser til aften. Så uanset hvad, så er det noget, alle partierne bliver nødt til at finde sammen og samarbejde om. Og vi ved også, at den viden, som brugerne har, det er noget, vi bliver nødt til at omsætte til alles viden. Og vi skal tage til Europa og fortælle dem, at sæler og andre pattedyr i havet, som vi lever af, det er ikke bare søde dyr, men er velsmagende dyr. Vi ønsker ikke kun at spise svinekød. Vil I være med til at etablere et klimauniversitet? Tak for et vigtigt spørgsmål. Altså, vi har jo også handelspartnere fra Grønland, og vi eksporterer til bestemte lande, vi samhandler med, og der bør vi jo garantere, gøre hvad vi kan for at skabe nedbrydelige produkter, som naturen kan optage. Fordi vi skal jo se på, hvordan fødevarer, som vi indkøber i dag, er pakket ind i plastik på plastik på plastik og alt muligt, som naturen alligevel ikke kan omsætte. Og det er sådan nogle ting der, jeg synes, vi sagtens skal samarbejde omkring på tværs af landene, men også inden i Folketinget. Og jeg synes også, at vi kan samarbejde med EU for at få det bedste udbytte af det her. Nu har Grønland jo en forsvarsaftale. Det hedder Joint Committee, og der burde man jo have øgede muligheder for samarbejde omkring klima, hvor man allerede har et vist samarbejde omkring. Så således så kan vi gøre mere for at brede den grønne energi ud til andre lande. Hvad med hensyn til klimaforandringer og forurening af naturen? Hvad vil du gøre, når du kommer i Folketinget? Ja, altså, jeg synes jo, at det er rosværdigt og prisværdigt, at unge mennesker allerede er startet med forskellige projekter og tiltag for at komme plastikken til livs. Så i forhold til at få et grønnere Grønland og et grønnere verden i det hele taget, der er vi allerede startet i Grønland. Og vi mener, at vi skal fortsætte af det spor, og vi mener sådan set også, at
den interesse, som de unge udviser i dag i forskellige retninger, den skal vi gøre vedvarende, således at vi altid har de unges røster og også deres øjne, som er gode til at formulere, hvad det er, resten af befolkningen bør koncentrere sig omkring. Lad os se på, hvad prognoserne siger i forhold til udledning af CO2. Det er noget af det, vi skal se på, og vi skal se på, at der hele tiden er en politisk interesse for at nedbringe forureninger i naturen. Det var svaret fra Aqalukkuluk Fontane. Nu har vi et spørgsmål, der handler om Qimaasut. Jeg ved ikke, om det er flygtninge. Altså, der er så godt Qimaasumik en... Tässä tänne qimaasungua pingidara kisian i Folketinget ilasortat uqarayartuutigissimasaat uanipivara qinersernerukingorna qinigaassangatuarui taununatsin qimaasut najuaqarfissaani pilersitsinissaq soqutingaayuk tapersersorsinaaviuk. Det er et meget relevant spørgsmål, synes jeg nok, at alle vil gerne give svar på det. Al-Rahman? Med hensyn, vi har ikke nogen myndighed i dag til at tage imod flygtninge i Grønland i dag. Det er jo flygtningehøjkommissæren, som ser på, hvilke lande, der har forpligtelser og hvilke pligter de forskellige samfund binder sig til, når man skal modtage flygtninge. Og det er så noget, vi ikke har hjemtaget endnu. Det er, og sagen er, at flygtninge til Danmark ikke bliver sendt videre til Grønland. Og jeg synes sådan set, at vi har så mange arbejdsopgaver, vi skal have løst, og vi har ikke så mange ressourcer, at vi kan tage vare på andre mennesker og andre folkefærd. Og derfor så bliver Folketinget nødt til at tage teten her. Så derfor så kan vi ikke hjemtage et område, som danskerne ikke har givet os bemyndigelse. Så vi skal ikke have nogen flygtninge. Skal Grønland være et sted, som man flygter til som flygtning? Tässä sunaqpia pinerit massakupingidara. Qimaasut najuaqarfissaat immikkut najuaqarfeqalernissan tässä tannuamianersuut tingerusoq qaara tassa qimaasuqassit tigusinnaanerlutiginnaluarput tassa nukissaqarnersungut tigilluaqqusinnaanerlutigit naluarput taamaattumik akisinnaangilakkit tassa misissueqqaaqtariaqarpungun soorlu uqartussaaffiu taassuma angerlaannissaa pillungu soorunnaammi nunarsuarmiuqatsigut ikiurusoqaagut taamaattum aamma immik ikiorneqartariaqartut ikiorneqartariaqassapput kisiannunat taqqanoq inissisimanissaa suli piaqersimangittut nalilerpara. Har vi kræfter til at hjemtage flygtningeområdet? Naamik nukissaqarfiingilarput ullumikkut unammilligassa amerlareeqqaat inuiaqatigiinni innun isumainninnerm tungasut allallu taamaattum qimaasut tigilluaqqunissaaannut tungatillungu immikkut sullissisinnaassut amerlassuut assiingittulut inniaqarsimas pisariaqqartilissavagut taakkununga sullissisussat taamaattumik taamatut piaqersimangittoruyuuvungut. Siumut, skal vi have eller har vi kræfter til at modtage flygtninge? Nej, det har vi ikke i øjeblikket, men vi vil gerne arbejde for fra Siumuts side, at vi kan modtage flere eller en lille andel flygtninge. Der var også en Rasmus Paludan. Er der nogen, der bakker op om ham? Nej, Siumut bakker ikke om Rasmus Paludan eller støtter ham på nogen måde. Men jeg er glad for, at nogle holdninger er blevet ændret undervejs. Men altså i forhold til at hjemtage statslige områder, der skal vi jo overveje, hvilke ressourcer vi har. Har vi kræfter til det? Vi ved jo, at vi har nogle udfordringer, vi også skal have ressourcer til. Så inden vi begynder at forholde os til en flygtningelejr og modtage flygtninge, så bliver vi nødt til lige at sætte os ned og se på, hvad det er, vi kan hjælpe hinanden med i første omgang. Vi skal også huske på, at vi skal udvikle forsvarsområdet.
Og det kræver, at vi får uddannede mennesker i forskellige grader og på forskellige måder. Og med hensyn til flygtninge, der kan jeg ikke på nuværende tidspunkt se, at vi har ressourcer til at tage imod nogen som helst flygtninge af de 400.000, eller hvor mange det er. Jeg mener, at så længe myndigheden ikke er i Grønland, så kan vi ikke modtage nogen. Nu har vi godt nok en enkelt flygtning, der er kommet hertil, men det er jo fordi, man brød reglerne og sendte vedkommende herop. Men det er altså Folketinget, der har det overvejende og suveræne ansvar for det her, og ikke Grønland. Nej, vi skal ikke have en flygtningelejr. Vi bliver nødt til at prioritere vores egen befolkning i første omgang, men vi kan give hjælp på en anden måde. Vi kan se på finansloven, hvordan og hvorledes vores egne behov er, og også at vi vil oprette katastrofefonde. Men jeg mener, vi har en lille mulighed i forhold til eksisterende lovgivning til at give en eller anden form for hjælp til flygtninge. Selvom vi ikke kan modtage flygtninge, så kan vi sagtens være med til at hjælpe, og det er at give økonomiske donationer. Og på den måde, så kan vi føle os stolte og være tilfredse over, at selvom vi er så lille en befolkning, så kan vi godt være med til at give en hjælp på international plan. Tak. Kan vi godt løfte og modtage flere flygtninge? Jamen, det ligger mere over Inatsisartut, om samfundet kan klare opgaven. Men selvfølgelig, vi er en del af resten af den globale verden. Det er allerede en mulighed for, at de kan flytte hertil, hvis der er nogen, der har brug for det. Men det, der er tale om her, det er deciderede flygtninge, der skal flytte hertil. Det vil jeg gerne komme ind på her på en anden måde, fordi nu har vi lige snakket om børn, og vi har snakket om, at vi er nødt til at gøre noget her og nu. Og nu er vi begyndt at gøre noget som politikere, som borgere, som samfund. Der er kommet skrevet i sagerne nu. Men det er noget andet, hvis vi skal til at tage imod flygtninge. Det bliver ikke lige i øjeblikket, nej. Samarbejdspartiet, hvad mener I? Samarbejdspartiet. Det er ikke GE, det er Samarbejdspartiet. Soornammiinnunanu allanut аллаттоқарфик сулеқатигалугу мисиссорнеқарсинаавоқ кисианни ассерсуутигиннарлугу массаку эққартормеқарпоқ меэққанут тунгасут кивиссиннаарпиангиккагут таавалу умассаккут аватаанингаанниике қимарнусут ааматигоқарниссаа аама кивиссиннаанавиангиларпу кисианни аллат аяттуссангилагут соонами сулерусуссиннаанерсут сулисиннаасусеқарнерсуллу аамалу инуэқатиини кивитсеқатаан русуннерсут маани нунатсинни қулаккеэққартариақарпагут кисиан маани сулеқатиссани амигаатеқарпугут саал ассерсуутигиннарлуу инатсисартуни массаккут акуарсисутигеққаммернеқартоқ иннарлуутину инатсит ассерсуутигиннарлуу таан кивиссиннаанеқартакоққартариақисоарпут tak for i dag. Det var det vi kunne nå i dag, og det er vi er lige ved at slutte af. Og på tirsdag er det partileder møde og klokken 19 og på gensyn.